sig godt ned i panden, hvis det skulle vælte. Ej, Annelise. Ja. Ej, det gør vi da her. Det er da et håb, vi vælter. Er det sådan? Ja, det er fint. Kan du få den ind? Nej, jeg ved, hvordan det skal lukke. Nå. Jeg får den ind, det er bare lidt. Kan du se noget? Ikke en. Så er den ikke meget god herpå? Nej. Er den ikke? Nej. Jo. Den vejer jo tons. Nå, men du, den beskytter, hvis vi kommer galt afsted. Ja, det er hårdt at sidde på den scooter. Og vi har nogen i røven. Ja. Bare det bliver en god film, så må man må lide lidt. Lige se en gang. Nu skal jeg lige se, om den lyser. Kan du se, om den lyser rød? Hvad? Altså ja. Det? Næ, her. Jeg ser, hvor der står rødt. Gør det. Se, det er det lille rødt. Men det har jeg da aldrig vidst. Nå, men så har du da lært noget nu. Ja, se. Det skal være rødt. Det skal være rødt, men det kan du kun se, når du starter. Så når nu vi starter, så skal du kigge på, om det er rødt. Ja, vel. Nu gælder det om at holde, så du kan... Har du fat på det? Sådan. Kan du se der? Ja. Kan du holde det? Så nogenlunde der. Ja. Det bliver nok godt. Ja. Det jeg ved, hvordan det starter i starten, når du lige begynder så lidt, så gør det ikke. Ja. Det topper lidt. Nej, men det gør ikke. Det er tandlækker. Jo. Lidt højere op med det. Ja, der. Det er perfekt. Kan du se det? Nu må jeg lige passe på, at jeg kører. Så kan du se, så får vi byen. Og sige noget. Det kan du se, at køre, når jeg holder her? Ja. Tak. Bare hold, du skal ikke dreje det, når vi drejer her. Nu kommer det jo lidt. Jamen, det gør jo ikke noget. Det skal jo være en naturfilm. Det er jo ikke... Det er jo en realistisk film. Hun drejer hen ad skidtspredet. Nå, nej, det hedder ikke skidtspredet, vel? Det er skidtspredet. Nå, meget skidtspredet. Nu prøver vi en gang til. Så nu kommer Anders, han ødelægger det hele for os. Nej. Hvad fanden laver han der? Det er lige her, Anders. Nu er det Anders, jeg er ved at filme. Ja, det er godt. Bare tag ham. Det gør jeg. Jeg skal ikke filmes. Jo, du skal. Jeg er filmet nu, Anders. Jeg er ikke særlig på den. Det ved du da ikke. Jo. Bare bliv ved. Jamen, min gamle mor synes ikke, jeg var det. Din mor? Nå. Nå, jeg troede, det var trafiktælling. Hvad skal jeg tage? Jeg skal lige se. Jo, nu tager. Hvis du nu tager lige ud, så bliver det rigtig flot. Men skal vi ikke have noget? Det er fint der. Jo, det kan vi godt tage. Det tager vi. Men hvis du gør sådan her, jo. Og så holder det der. Så nu skal jeg lige have. Ja. Det er jo altså ikke så nemt at være. Nej, det er sgu ikke så nemt at være filmstruktør. Men altså, du klarer det fint. Er det godt nok nu? Ja, nej, der jeg holder det heller ikke. Nej, sæt dig nu op først. Jeg holder det ikke. Nej. Og der skal jeg have fat. Ja. Sådan. Ja. Nu sætter du dig op. Ja. Den er sat til, skal lige se. Jeg tror, den er sat til at... Op. Så. Hvad skal jeg tage først? Bare lige ud eller imod hjørnet? Lige ud. Så. Lige ud. Ja. Du kan se, hvad du tager. Sådan. Ja, men det skal være højere op, for du kan se, du går nedad. Prøv nu at se. Nu skal du se. Ja. Hvis du holder det sådan. Kan du holde den sådan? Altså sådan. Nej, ikke den der. Sådan. Ja. Se, så kan du se husene. Ja. Men jeg skal have noget det der med i ved urmarken. Det har vi jeg taget. Hvis du nu... Jamen, jeg synes, at jeg holder... Har det rigtig godt her. Jeg synes, at jeg holder så godt her. Jamen, kan du så ikke holde på en anden måde? Jeg lige... Du behøver vel ikke have den hånd derind. Hvad er den hånd? Ind i den rem. Jo, det er nødt til at holde det. Se nu. Du kan jo heller ikke se, at du har ikke briller på. Nej, jeg har da Nu kan du se det. Ja. Det er sådan, jeg gør. Ja, så du kan se hud. Ja. Og så skal behøver du ikke, hvis du bare holder for, så du, ja. Du holder fat på mig. Ja. Ja. Det er farligt, det her. Kan du se hus? Ja, se, det er fint nu. Det kan jeg se. Rigtig flot. Du kommer til Hollywood. Ja. Jeg koncentrerer mig. Jeg kan snakke. Nej, det skal du heller ikke. Det er meget svært. Ja, og hvis vi så kan gøre det på én gang, så er det jo fuldstændig vanvittigt flot. Så nu er vi da ved at være hjemme. Det kan snakke. Nej, du siger ikke noget. Det er kun mig, der snakker. Trykker du på den røde? Det har jeg gjort. Hvor er du? Der. Kan du se
se mig? Ja. Og du er sikker på, at du har tændt på? Nej, det er 100% sikker på. Nej, det er skam 100% sikker på. Ja. Det er skide tungt. Næste gang, ved du, så må vi have sådan en lille en, en 45 skyder. Ja. Det, men der må vi ikke sidde to på. Nu slår jeg. Nej, ikke endnu. Der kan vi ikke sidde to på. Nå, så det skal jeg løbe bare ud af dig. Kan du se mig? Du skal holde det helt stille. Sådan. Nå, det er fint. Ja, det er fint.